Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Og vi sidder herinde for GGPVP. Er det ikke nyt? Vi har nok aldrig siddet herinde før. IP skal nok være i beskrivelsen, så det bliver rigtig fedt. Og vi Nok jumper over i søen. Vi har sådan prøvet lige sådan at prøve at tage der. Vi har Kid Assassin. Hey. Så det er meget nice. Så har vi et team, der hedder Easy Rect. Så der er ikke nogen der lige nu. Skal vi bare potter vi eller hvad? Nej, ikke lige nu. Jo, fordi der er en chance derovre. Vi potter. Jeg potter. Go. Vi skal bare ind i det der lille rum, der er dernede. Der vil jeg gerne ind. Hey, lad pot på sig. Kom, vi skal bare her. Ja. Nej, du gør ej. Der er en her. Jeg flækker en pet. Jeg flækker en pet. Er det Iron Pets? Ja, der ligger gear her. Jeg kan ikke lide. Hjælp mig. Det er bare en helt almindelig gear. Nej, jeg fik ikke lide. Jeg får ikke plads til netter. GG. Hvor der han har gear på sig. Der kommer alle mulige idioter. Og jeg kom lige til at smide en assassin chestplate. Fuck, hvor dumt. Ja, der ligger så meget gear, lad os tage noget af det. Kom nu, hjælp det. Ja, jeg holder dem alle sammen væk, Andreas. Jeg dør. What you doing? Jeg døde. Jeg dør. Gap. Jeg hjælp nu lidt. Vi skal lige have det der assassin ind. Det ligger bare mega mange netters. Ej, nu stopper I kraftedeme, I gør. Easy Rect. Jeg får alle de der syv der. Får du sharpness? Får du... Jeg har fået kingebukser. Hjælp dig! Nej, Det kommer nogle slag. Assassin Breeder. Jeg tror, jeg fik et king, så jeg fik et king. Jeg fik et king. Der må fucking mange iron guys, det gør. Ja. Selvfølgelig gør det det. Pentakill. Kommer nogen. Hey, det gør jeg. Channel, jeg har. Jeg så tage det. Der blev lige refill. Ja, det kunne jeg godt se. Du siger bare, Jeg dør. Jeg gapper. Nej. Døde du? Nej. Jeg fik et assassin sword, så det her var det taget. Okay. Ej, fuck vi. Jeg fik et assassin sword GG. der. Det skulle da en meget spændende video. Jeg sidder måske lige og kigger lidt derhen. Men hvis vi runder op på 5 likes, så er der facecam på i næste video også. Så det håber vi kan. Og tusind tak for allerede 7 følgere. Så det er rigtig lækkert. Ja, det er jo en ny kanal. Lige startet så. Lige at Jeg synes sat med, de kommer hele tiden dem her. De dør bare hele tiden. Så det er pisse dumt af dem. Det er pisse dumt. Jeg flækker dem jo hver gang. Nej. Jeg dør kraftedeme nu. Det er for satan det. har du death threader? Jo, men jeg skal lige have et gap mere. Der kommer en channel. Og han er Hjælp. Jeg går ned og gapper, så kommer jeg igen. Jeg skadede ham. Vi flækker ham, vi har ham. Jeg er nødt til at tage gaps på mig. Jeg dør. Jeg døde. Læg dine ting i kisterne, så du... Jeg skynder væk, jeg døde. Læg dit sværd i. Døde med. Lord. Det var sgu ikke lige så godt. Men jeg håber godt nok, I kunne lide den. I kommer til at kunne lide den her serie. Jeg ligger altså stadig giver dig.
Andreas, Men det kommer nok til at være en serie, der kommer til at foregå her på kanalen. jeg fik, Det bliver rigtig, jeg fik godt nok nogle mange sådan nogle lortesvær. Er det her godt svær egentlig? Det er mest irriteret over, at jeg døde med mit deep step sko. Jeg tror, jeg fik 2 svær, der skadede 7. Har en pet, så købte det King on Bad. I må Han gerne købte skrive, hvis I King? gerne vil være Ej, med. Pets har købt King, har det. I må gerne skrive, hvis I gerne vil være med i vores team. Så kan I bare MSG mig eller sådan lidt andet. Og det bliver dejligt, hvis I gider. I kan bare komme ind og join, og så se, finde os andre og sådan noget. Det er mega Vi er verdens bedste team, altså hvis I kommer ind. Vi er mig og Andreas, vi er verdens bedste team. Ej, der er fucking Elvis. Gå din vej, Elvis, man. Mickey Chan, han er. Nå, men jeg tror, vi render på siden af her. Når vi lige har været oppe og sælge vores net, så kan vi lige se, hvor mange... Jeg dør! Nej! Jeg døde med... Chandler giver igen. Kom igen. Nej! Vi skal lige have lidt moneter. Tak for den her video, det er fint. Nå, vi ses. Tak fordi I så med. Smid det like, hvis I kunne lide det. Hvis I ikke kunne lide det, så smid et dislike. I må gerne skrive hvorfor. Ses.